ved ikke, hvad du snakker om, din store klamme lort. Eller, jeg slår dig kraftedme med ihjel, jeg ved, hvor du bor. Sådan nogle ubehageligheder er hverdag på internettet, og faktisk igennem de sidste par uger har GoLorteWeekend modtaget sådan nogle ubehageligheder på deres Twitter-profil. Mændene, der står bag, det er to baroner. De er kommet i studiet i dag. Det er baron von Løvenskjold og baron von Dy. Og ja, jeg har inviteret jer herind for at høre, hvad der skal ligge til grund for de her ubehageligheder på nettet. Velkommen til. Whatever. Ja, word, ikke? Altså, eller det han sagde, ikke? Der. Før sissel. Ja. Men baron von Dy og baron von Løvenskjold, hvorfor skriver I det her på GoLorteWeekend? Fordi vi synes, det er et lorteprogram, ligesom, ikke? Eller hvad fanden man nu siger, ikke? Altså, ja, forstår du, hvad jeg siger? Ikke? Altså, vi har faktisk tænkt os at slå jeres familie ihjel. Alle sammen, ikke? Altså, forstår du, hvad jeg mener? Det er jo virkelig ubehageligt at læse det her. Altså, det er jo virkelig ubehageligt... Hey, hvad med lige at tage en chillpille eller sådan noget, ikke? Det er sgu da bare på internettet, eller hvad fanden man nu siger, ikke? Altså, jo, det kan godt være, at det bare er på internettet, men når jeg læser det, så går det jo ind og støder mig. Jeg har ikke lyst til at blive slået ihjel. Det er jo trusler. Det er jo simpelthen bare ubehageligt. En værre lille pussy. Du pussyer out, fordi du er sådan en tøsdreng. Vi kan da ikke gøre for, at du ikke har nogen nok til at bare tage det som mand. Nej, altså. Helt ærligt, ikke? Altså, hvad er du for en loser? Word. Word, ikke? Total altså, loser. For sjæl. Ja. Eller det, han siger, ikke? Lol. Ja. Jeg synes ikke, det er særlig morsomt. I skriver på vores profil... Take a joke, ikke? Altså. Sikke noget lort, I laver på GoLorteWeekend. Vi håber, I dør, og vi slår jer selv ihjel, eller hvad man nu siger, ligesom. Ja. Blinkesmiley. Mm. Hashtag fuck jer. Hashtag lortetv. Hashtag baronburn. Mm. Ja. Word. Hvad er det? Lol. Lolix. Ja, ja. Lol, lol. Hvad er det I præcis ved med den her... Vi fortæller, at vi hader jer. Ja. Og vi synes, det er noget lort. Men hvorfor? Det, hvad er det, der ligger til grund for? Hvorfor hader I os? Fordi I tror, jeg er noget her på... I tror ligesom, at I er bedre end alle mulige andre, ikke? Altså, ja. Og det er jo ligesom ikke, vel? Altså, Det har vi jo ikke på noget tidspunkt udgivet os for at være bedre end nogen andre. Men hvorfor sidder I så herinde i tv? Ja, hvorfor sidder I her før frem? Hvorfor sidder vi ikke inde i tv, for eksempel? Ja. Vi kunne godt have et tv-program, ikke? Okay. Altså, baronernes tv-program, ikke? Men er det, fordi altså, ligesom, I ikke har noget tv-program? Er det det, der så ligger til grunden for det? Det er det i hvert fald til hvert ikke. På ingen måde. Det er det i hvert fald ikke. Det han sagde. Men vi skal videre. Ja, det tror jeg, I skal. Vi skal hjem og pløje over på chatten. Ja, eller altså, kig på nogen, der pløjer for os, ikke? Altså, jeg pløjer. Hedder det ikke pløje? Det hedder pløje. Pløje. Hjælp mig lige op. See you later, alligator.